over jeres brødre og søstre, som nu ligger i deres senge og udsover husen, i stedet for at høre Guds hellige ord. Skam over dem, her og ind! Nu er møgdyret løs. Nu skal der strammes op. Det skal forbydes at have parabolantenner i ghettoerne eller se arabisk fjernsyn. I sin konstante jagt på muslimer har Pia Kjærsgaard nu fundet ud af, at muslimerne ser for meget fjernsyn fra deres eller familiens oprindelige hjemland. Er hun dum, beregnende, eller er hun så bare så tæt på nazistisk tankegang, som man overhovedet kan komme? En ting er helt sikkert. Hun er styret af møgdyret, der er menneskets primitive reptilhjerne. Et normalt tænkende menneske går ikke i et demokratisk samfund ud og taler for indførelse af censur. Dette er kendt fra andre lande som Nordkorea, Kina, Nazi-Tyskland, Sovjet og andre diktaturstater. Det næste bliver nok, at hun forbyder araber at have skæg, at have en religion, at snakke arabisk, at læse arabiske aviser og at have en kultur, eller endnu bedre, at forbyde dem at gå ud i det offentlige rum uden at bære nazi-araber-armbinde. Der er en sammenligning med Nazi-Tyskland. I Nazi-Tyskland blev jøderne fra midt i 30'erne nærmest gjort til en gruppe uden rettigheder. Det samme ser det ud til, at Pia Kjærsgaard og dele af VKO ønsker i Danmark. Pia Kjærsgaards mulighed for at beholde magten er had mod muslimerne. Derfor skal de gøres til socialnasser og kriminelle. Men de danske myndigheder er ikke gode nok til at håndhæve loven. Var de det, ville de jo sagtens kunne komme efter de kriminelle dele af indvandrermiljøet, og det ville sikkert også kunne finde ud af, hvem der snyder med socialhjælp, men som sædvanligt viser de danske myndigheder deres impotens. En meget stor del af dem, der stemmer på Dansk Folkeparti, tilhører den samme gruppe af mennesker, der på en eller anden måde får ydelser, pensioner eller andet. De føler sig truet af den store konkurrence ude for ghettoerne. Det skræmmende ved Dansk Folkeparti er ikke deres holdninger og den stadige inflation af disse. Det skræmmende er den konstante skare af ca. 13% af vælgerne, der med usvigelig sikkerhed bliver ved med at stemme på dem, lige meget hvor ekstreme udmeldingerne er. Jeg vil anbefale alle de øvrige politiske partier, og især S og SF, at opgive enhver tanke om at lokke vælgerne væk fra Dansk Folkeparti, og i stedet fokusere på anstændige holdninger i indvandrerdebatten. Det vil tjene dem bedre i det lange løb.